Wow. Hvordan går det? Fint. Der kommer en lille video for jeres skyld. Jeg beklager ikke for en lang pause. 6. klasse har været hårdt for mig. Det er ikke engang løgn. Jeg var med ham. Nu skal jeg til at starte i 7. Med ham. Men ved I hvad det er, vi skal se nu? Fuck! Der står dernede. Det står dernede, seriøst. Det står der. Nå, jeg skal pikke parkourspiralen, skal vi til nu. Bare skidt på. Så folk slår mig også. Oj. Oh my god. Oh my goodness. Jeg skulle lige tage at trykke shift for et sprint. Det virker. Det er en god idé. Yes, så er vi i gang. Yes, jeg er god. Jeg er fucking god. Jeg er ikke faldet endnu. Det er masser af, jeg er allerede faldet. Nej, fuck, hvad laver jeg? Så her. Giv hurtigt op. Ej, hvad var? What the fuck? Jeg var lige deroppe. Ja, men trold. Hvor skal man hen herfra? Oh my god, døren åbner. Det var det, der sker. Jeg er bare god, seriøst. Jeg er hurtigere end Alexander. Hvad så det her? Jeg er bare lidt bagud. Men jeg er stadig hurtigere. Au. Okay, 2 sek. Det kvæler mig ikke. Åh, shit. Ej, nu skal jeg ikke tilbage. Og jeg synes ikke, det her er en konkurrence. Synes Jeg venter bare lige hurtigt på det. Er det ikke satisfying at høre mit keyboard egentlig? Det er sådan lidt ASMR, ikke satisfying. Men... Er det ikke rigtig ASMR at høre mit keyboard egentlig? Nej, nu er jeg ved checkpoint. Nu venter jeg. Hvor er jeg henne? Jeg skal igennem den her... Never portal. Hop! Right. Ej, jeg skal tilbage på badebord. Du mener, jeg skal til at hoppe på dem her. Og skal jeg herover? Yes, jeg er god. Fuck, jeg er god. Nej, selvfølgelig. Nej, jeg er god. Jeg vil nu selv sige det ord. I hørte ikke det ord, jeg sagde. I har høreproblemer. Checkpoint. Nu kommer jeg efter dig. Jeg kunne være med til Mars lige nu, men jeg valgte at vente på dig, som den gode ven jeg er. Nå. Jeg ved ikke, hvor jeg skal. Jeg skal den her vej. Jeg flyver over til Mars. Hvor skal jeg hen? Okay, jeg skulle ikke den her vej, har jeg fundet ud af. Nej, du skal jo herop. Ja, det har jeg fundet ud af. Jeg er på vej herhen. Sæt tæt på, jeg får ikke... Pas på herhen. Pas på, Alec. Ja, checkpointeren med. Har det godt. Jeg ved ikke, vi venter på hinanden ved hver checkpoint. Ja. Det var ikke. Vi spiller ikke ligesom... Det var ikke rigtigt der, vi skulle hen. Var det? Jo. Og så fuck! Man kan godt gøre det der. Det er fucking meget hurtigere. Det kunne man da ikke. Hej, Alec. Nej, okay, det skulle ikke den vej, åbenbart. Oh my god! Men bare herovre. Jeg kom ikke. Hvordan kunne du hoppe så langt? Nå, skal man herovre. Fordi jeg er bare bedre. Checkpoint. Jeg vidste, hvordan man gør. Nej. Du skal hoppe helt ud. Nej! Du skal helt ud og stå.
det forkert. Første. Hvordan? Jeg har lavet Det var det lige en gang. Nu skal du bare lige passe på. Nej, det er okay. Det kommer man også. Du kan også bare hoppe direkte over. Men... Jamen nu gør jeg som det faktisk er meningen, man skal. Ærlig ikke. Hvordan ved du, det var meningen? Ja, hvorfor skulle der være slimeblocks der? Som du faktisk kunne komme over først. Start med. Det var faktisk derfor, det var der. Fuck, jeg er god. Wow! Okay, jeg blev lidt CP'et. Hvor skal man hen? Jeg skal vist ikke. Okay. Okay. Det er ikke det. Fuck, skal man derop? Ja, Oh my jeg prøver lige at finde ud af, hvor vi skal hen herfra. Nå, her. Der er aldrig Okay, men det der var godt nok det easy hop. guld, mani. Jamen. Jo! Ding! Og nej, jeg har ikke autisme. Jeg kan bare godt lide at sige mærkelige lyde. Men ofte når jeg... Det føler jeg bare alle kan. Det er jo sådan autisme. Hvad blev der lige at vende på hinanden ved checkpoints? Jo, Alec, du har alligevel kommet og indhentet mig. Ja, og? Og... Se, du har lige indhentet mig. Jeg synes faktisk kun, det burde være dig, der burde det ved checkpoints. Fordi du er den eneste, der kan indhente mig. Jeg er ikke begyndt, når jeg græder. Så hvis jeg har sagt noget, jeg har sagt noget helt andet, hvis vi ikke optog en nu, men det gør vi, så jeg siger det ikke. Jeg græder. Ja, sådan der. Nice. Nu falder jeg i lave. Det er nogle lange hop, synes jeg. Ja, ja. Så er også bare, du er god til parkour. Hoppa! Hvordan? Ja, det er det også. Ej, de er så klamme. Nej, jeg kunne lide det også. Jeg forstår ikke pointen i der pressure plate, men okay. Jeg har altid en eller anden grund. Wait a minute. Kom, bare. Der er ikke noget checkpoint, jeg har tilladelse til at gå videre. Ah, nu er der checkpoint. Nej, vi skal ikke til at parkourere på dem her. Lige. Det er krænkende, det her. Jeg vil lige have couchfoot nu. Jamen, så er det sådan en mistake. Oh my, okay, jeg havde allerede dem her. Oh man, nej. Ja, det kan jeg ikke, det kan man ikke. Det kunne jeg så. You are the first try, det gik det meget fint. Parkour. Jeg skal jo bare det. Så. Vi skal i min cave. Bum, bum, bum. Jeg kopierer bare din hop. Altså, jeg håber bare på det bedste. Men Stej, du gør det bare sådan overløb. Ui. Okay. Jeg er hoppet.
Er du heldig, man har set YouTube-videoer før med sådan noget her? Jeg har ikke set. Ja, hvad kan du... Bang. Ah! Du stod bare... Jeg skal spise lidt ned. Bare lige. Eller jeg skal spise noget. Jeg kan ikke slå mig ned så. Okay, så. Pause. Pause! Nå. Ja, her og her. Okay, Så så venter jeg. Jeg skal hele vejen derop igen, bare fordi jeg fældede et fangehop, fordi du skubbede mig. Jo, jeg stiller mig lige et andet sted. Det er Pisse på at skubbe dig ud over, inden du nåede på checkpoint. Du er så grim i fjeset, du er. Bruh. Nå, okay, det var det. Det klipper jeg ud. Det, Holy. det må du ikke sige. Bare lige sådan... Det klippede sig ud. I ved ikke, hvad jeg sagde. Det var sådan, what the De ved fuck ikke, hvad jeg sagde sagde. De ved ikke, hvad jeg sagde. De ved ikke, hvad vi snakker om lige nu. Jeg er så sur. Kom nu! Bare tag det stille og roligt, okay? Nice. Nice. Hey mate. Du var så tæt på at hjælpe mig der. Krig. Nej. Fuck! Jeg kan ikke engang finde ud af, når jeg sådan mest... Yes. Der er du med. Sådan. Først hele vejen ned. Fordi jeg valgte at hoppe og sprinte, så fløj jeg til Mars. Nå, så var det glas. Jeg håber lige på, at det bare var rigtig løbe. Vent, Alex, stop. Okay, ja. Fuck, nej, jeg er god. Du skal nok lige passe på, at der var en headhitter der. Ja. Det fandt jeg først ud af, efter jeg havde hoppet. Jeg kan faktisk godt finde ud af det. Jeg faldt af det ikke. Du skal ikke komme vid. Du går videre. Og kig op. Nå ja, fuck. Ja. Så ikke engang, der var et tjek. Hvad fandt du også lige? Nick A13. Jeg kan ikke huske, hvordan det var, den lå. Hvis I kan høre en kæmpe slåskamp i baggrunden, så er det fordi min lille søn. Jeg kan godt de kender også sådan også. Det er kæmpemæssig slåskamp, og jeg har lukket der. Så ved man bare, det er voldsomt. Hvad i livet? Hvad fanden er det, der sker? Hvad delen er det, der sker? Så fælder vi begge to. Jeg vælger på den samme, det betyder. Jeg vil i hvert fald en tår der. Vi skal lige en kaffe. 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 A road. Back. Fuck. Ja. Boost. Jeg er sikker på, det var det her, vi skulle, men det skulle vi stoppe. Tror du, man kan gøre noget andet? Tror jeg ikke, men ja. Wow. Grøn.
Grunden til, at vi ikke spiller mod hinanden sådan, det er fordi, at han er den type, der spiller sådan noget her for sjov. Det gør jeg bare. Felt. Så selv de farver, de gør ondt i mine øjne, hedder det. Og nu rører. Au, ah. Nej, jeg kommer til at holde space nu, sådan, så jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tror, jeg ikke hoppede lige så højt. Ja. Anden gang. Jeg gjorde det. Jeg lavede det der lille hop der. Nej. Jeg lavede lige en hitter. Ja. Så må du bare lige videre til næste checkpoint. Du skal jo ikke gå videre, din dum. Okay. Hvordan er min ved? Du skal... Jeg naval elevator din familie. Se checkpoint. Det ville dit det korteste. Følg stien. Der var... Sti? Ja, du følg stien hen til den første mushroom. Jeg troede ikke, jeg gjorde det. Shit, mand. Og det troede jeg i hvert fald, tænkte flip. Det er godt. Det er godt. Shoot parkour eller ikke. Jeg går bare lige videre til næste checkpoint. Så skal du noget over. Tak. Hvad for det dog? Jeg var lige ved at falde selv. Carry me. Hey, hvad? Det er fordi, du skal stå på en eller anden specifik blok. Du skal stå på den der, ja, lige præcis. Gå løb. Gå. Jeg udled. Lad nu være med det der. Lad nu være. Så er jeg jo checkpoint, Alec. Hvor er du henne? Sidste checkpoint, fordi du er en kraftidiot. Okay, hvor skal jeg hen? Hold da vent på mig. Eller, det behøver du faktisk ikke engang. Jeg fatter ikke, hvor jeg skal hen. Jeg ved godt, hvor jeg skal hen. Derfor du kan komme videre. Hvad fanden skal jeg hen? Nå ja, det var også rigtigt. Så hvad fanden? Oh my. Yes! Nej! Spot! Her! Jamen keyboard, ikke bare... Nå, ja, okay, det giver selvfølgelig mening.
Mira, para que tú de terreno, fast for my mind. Nå er jeg et eller andet ganske. Yes. Godt, jeg har husket at trykke startoptagelse. Og var lige i tvivl. Ellers så skulle ja. Så Jeg har skulle jeg... lidt over det på. Der er nogle blokke. Kom, det er godt. Jeg var lidt under. Ja, jeg har 2 grunde til, at jeg græder. Nej, jeg græder ikke mere. Og jeg har ikke 2 grunde. Og det var dernede. Dernede! Hvor skal jeg her nu? Fordi det er ligesom der, du skal hen. Ja. Lige op. Fuck dig! Hvor skal jeg hen? Du er irriterende. Det var sæt med hurtigt, men alligevel var det ikke. Men der var mere, men det er det her. Rank B. Det er okay for til vi er 20 minutter. Og rank B, det er faktisk okay godt i forhold til... Du fik præcis 21 minutter. Jeg fik 21 minutter og 4 sekunder. What? Hvad er det her? Hvad er det her? Ja, det er godt. Det her skræmmer har vi lige completed. Jeg synes, det er så lang tid. Der er der heller noget. Det er faktisk sådan... noget ret meget. Prøv at overveje, hvor meget vi lægger ham igennem på kombinationer. Og så går helt ned fra bunden af. Ja. Og på stridersne. Så bare kom op. Oj, vi må lige op på toppen. Nu skal jeg på toppen nu. Eller, ja. Ellers. Ja, hvor er jeg på toppen. På videoen. Det er jo godt nok de ringeste fireworks, jeg har. Ja. Men, ja. Ham. Så jeg vil bare sige tak lige, at I... Curse of Binding. Fuck! Ja. Men det er med Curse of Binding. Har jeg ikke fået karpe? Nu kan jeg ikke tage den her af, men har jeg ikke fået karpe? Den karpe, du har en larger på. Nå, men Det er fordi du mener, så... vi ses for den her video. Så lad os håbe, jeg får en redigeret for en gang skyld. Ses igen. Ja, ses i næste video. Og by the way, vores diversity, den er corrupted, ligesom vores let's play. Så ja, der kan man nok også ikke flere diversity videoer. Lige sådan i den nærmeste tid. Nærmeste fremtid. Hej.